velkommen til endnu en vlog. Det var meningen, jeg skulle vlogge i går, men så var der lidt kaos, fordi at jeg var sammen med min veninde i flere timer, og der gik lidt druk ind. Og jeg lyder lidt halvstiv i videoen, og får ikke filmet så meget, så var der. Jeg tænker, den sletter jeg, og så starter jeg på en frisk i dag. Selvom jeg ikke helt er så frisk, jeg tror, at jeg har lidt tømmermænd. Så det bliver meget stille og roligt dag, vi skal til København og ses med min søster og Nias. Og senere skal vi være sammen med Olvers fætre og kusiner. Og der vlogger jeg ikke, når jeg er hos dem. Men jeg vil selvfølgelig vende tilbage til, når vi er i nærheden af dem, så I kan mere høre om, hvad der er, vi skal, og så noget hyggesnak. Men jeg tænker, at jeg lige skal have noget kaffe og til at lave noget mad. Det er mega skønt vejr. Jeg har måske taget lidt for meget tøj på. Jeg går her og kan sidde mere eller mindre. Og jeg har lige fået en ny bluse. En dejlig Nike bluse fra Cecilie. Der er faktisk ikke sket så meget her i morges. Vi har bare slappet af, og jeg prøver at vågne her. Jeg er mega træt. Det skal nok blive en mega god dag. Jeg sidder lige nu og kigger på noget tøj. Jeg tænker, jeg skal have noget skjorteværk med. Men jeg ved ikke helt, hvad for en skjorte det skal være. Noget blå og lyserøde tema. Det skal også passe til de bukser, jeg har tænkt mig. Så det skal være noget et eller andet. Jeg ved det ikke, det er svært. Så snupper jeg en lille kop kaffe, inden jeg skal til at gøre mig klar. Med at pakke taske og sådan nogle ting. Og jeg ved ikke helt, om jeg når at få lagt makeup eller hvad jeg gør. Eller om jeg tager det med. Men måske en lille hurtig omgang makeup, det vil sige bare mascara. Og så det, fordi at jeg plejer ikke at gøre det helt store ud af mig selv. Og det var også derfor, jeg stoppede med at lave de der makeup videoer, fordi jeg ikke er en type, som bruger en halv time på at lægge makeup. Jeg bruger højst 10 minutter. Og jeg synes, mange af de videoer, jeg lavede, de var meget ens, og der var ikke det helt store, og da jeg så prøvede at lave de store looks, så fik jeg høv for det. Så derfor var jeg sådan lidt sur over, at det skulle gøre, så jeg stoppede med at lave makeup videoer. Men det kan være, at jeg på et tidspunkt starter den her makeup serie op igen. Men jeg går lige i tænkeboksen, så derfor der kommer en lille makeup video her til jer. Bare lige for at fortælle, at måske kommer der flere makeup videoer. Bare på den anden YouTube-kanal. Jeg ved godt, at det ikke lige er den bedste vinkel, eller vinkel er okay, men lyset er nok ikke det bedste. Fordi at lige nu lufter ud, og der hvor jeg plejer at sidde og finde video, der hænger vores dyne og puder ud. Så det er ikke så smart at sidde der. Men en lille hurtig omgang makeup. Jeg bruger en lækker lille concealer. Og jeg bruger den måske lidt som en foundation. Det vil sige, der dækker mine bumser og sorte render under øjnene. Hvis der overhovedet gider komme noget ud. Sådan der. Og lidt her. Og her. Så. Og så bruger jeg en beauty blender for at fordele det ud. Og også lidt på øjet. Så det ser lidt. Resten af concealeren sådan lidt over det hele, så det ser lidt mere naturligt ud.
hernede ved hagen. Fordi jeg har set mange, faktisk, når de laver, eller nogen, når de bruger foundation, så glemmer de halsen, og så ser det altså ikke så godt ud. Så. Så ser jeg lidt mere frisk ud, hvis I ikke kan se det. Og en gang imellem, så farver jeg min bryn op med sådan en her fra L'Oréal Paris. Men jeg er ikke verdens bedste til at farve min bryn, og jeg gider ikke helt i dag, da jeg er lidt træt. Så det bliver som sagt bare en hurtig omgang makeup. Og så vil jeg bruge en mascara, som ser sådan her ud. Maybelline Liner, tror jeg det hedder. New York. The Color Sals Volume, tror jeg det udtales. Jeg prøver, og det kan godt være, at jeg får det hele med. Men jeg har snakket lidt om den her mascara. Mega lækker at arbejde med. Og når jeg lægger mascara, så ser jeg sjov ud, og det ligner lort, fordi at jeg ikke kan finde noget at gøre det ordentligt. For makeupen til at sidde på øjenlågene, og ja. Ikke om jeg overhovedet kan se det. Lige at rette det lidt sådan der. Ja, ser nu meget fint ud. Der skal lige rette lidt, og det var en lille hurtig makeup video. Og I må meget gerne like videoen, hvis I kunne tænke at jeg startede makeup videoerne igen. Jeg har glemt at holde jer lidt opdateret. Vi har været hos min søster og niece, og det har været mega hyggeligt. Vi har spillet bold, og så har hun været sådan lidt pjovset og sådan lidt, hvis ikke hvad hun vil. Og hun har sagt Master, og hun har sagt Oliver. Så det er mega dejligt, hun ved hvem vi er og kan sige vores navne. Og lige nu er vi i gang med at finde ud af, hvordan vi kommer til det her arrangement, vi skal til. Når vi ved noget Aarhusgade. Så det bliver mega hyggeligt, og Oliver har købt lidt øl og nogle gifler. Så det bliver dejligt med noget velkomstdrinks, og så skal vi have noget at spise af en eller anden, og så skal vi bare hygge os. Mega dejlig tradition. Og jeg vil selvfølgelig vende tilbage til jer, når der er vi på vej hjemme eller er hjemme. Klokken er nu 9:45, og alle, mellem mindre europæisk alle, er gået ovenpå for at se et eller andet SAS-fly. Kan det passe? Det ved jeg ikke. I hvert fald ovenpå at se noget flot. Og jeg tænker, jeg lige skal sidde lidt og nyde roen, fordi der har været larm på. Vi har spillet kortspil og noget flip et eller andet. Der var man skulle flippe en kop, og så svært at forklare. Det er et drukspil, og så skal de til at spille pingpong. Noget med en lille bold, som skal over i deres ølflaske. Ja, lidt bedre vise det. Sådan ser det ud. Og det er så sådan en her bold. De skal stå herover og kaste over i de kopper der, og hvis der rammer i, så skal de drikke. Og vi er ulige, så det vil sige, at jeg er publikum, ligesom sidste gang vi var til sådan noget kusinefest fælder her. Så det er 4-4, så de drikker bare løs, og jeg har fået lidt hvidvin og lidt shots. Og så er det bare vand på resten, fordi jeg har det med at blive lidt underlig, når jeg drikker. Sammen med andre, når jeg drikker ude. Så det er derfor, at et af mit nytårsforsæt også var, at jeg ikke skulle drikke ude. Fordi jeg ved, at jeg bliver sådan lidt mega underlig. Så lige nu sidder jeg bare og prøver at få ro på. Og prøver lige at slappe lidt af. Og nyder noget lækker musik der lige nu. Det kan jeg ikke se. Backstreet Boys, tror jeg. Og jeg tænker, at jeg slutter vloggen nu, fordi jeg ved ikke lige helt, hvornår vi kommer hjem. Og hvor frisk er jeg til at afslutte vloggen. Men jeg håber, I synes, det var hyggeligt lige at følge med på, hvad jeg egentlig laver en weekend. De næste par weekender, der bliver der masser af fødselsdage, så der har jeg ikke mulighed for at filme.
Fordi når vi er til familiearrangement, ligesom fætter kusinefest, eller når jeg er hos min søster, eller sammen med Olivers familie, så vlogger jeg ikke. Og det håber jeg, I vil kunne forstå. Fordi Oliver, han har det sådan lidt med, at folk ikke skal være på YouTube, hvis ikke de har lyst. Og det kan jeg udmærket godt forstå. Men jeg håber, I har det godt, og at I har haft en fantastisk aften. Og så ses vi muligvis meget snart igen. Hej hej!